Roma mod Manchester City i Champions League. Manchester City skal til Rom og have et resultat med hjem, hvis de skal videre i turneringen. Romerne skal formentlig også bruge et eller andet, hvis de skal spille så videre. Vi skal spille lidt på kampen. Peter, hvor vil du lægge dine penge? Jeg lægger det... Jeg holder dem tæt på. Jeg holder dem i tegnbogen, men altså, jeg lægger dem faktisk på Manchester City med en smal sejr, en etmålsejr. Etmålsejr. Ja. Jamen, det kan godt være, at det bliver sådan. Jeg tror også, vi får mål i Rom. Jeg tror, at vi godt kan få mere end 2,5 mål. Måske endda, tror jeg, at jeg er så fræk at spille på mere end 3,5 mål. Jeg tror, vi får et par mål i den her, som lidt nervøse affære, som det godt kan blive til nede i Rom. Hvad siger du, Per? Jeg siger meget enig. To målmænd, der har et horribelt bundniveau, så der går mål ind på dem begge to. Begge hold scorer. Begge hold scorer. Jeg tror på, at vi får mere end 3,5 mål, og Peter tror altså på, at det bliver City, der trækker det længste tråd med en smal etmål, så det kan meget vel blive 3-2, så er vi alle sammen glade. Det var i hvert fald budene her fra os. Find dit favoritspil og mange flere af de her spiltips og analyser inde på adressen unibet.dk.